Emma, hvor gammel er du? Med 2. Er du 2 år? Derovre. Ja, du er kun 1 år, ikke også? Ja. Emma, Der er på bordet. Emma, du har lært at læse, ikke også? Ja. Kan du sætte dig hen i stolen, så vi kan vise, at du kan læse? Prøv at sidde hen i stolen. Der er på dør. Ja. Emma, kan du læse? Hvad står der her? Der er på sten. Står der EDC? Ja. Ja, den kender du godt. Ja. Emma, hvor er det far, han arbejder henne? EDC, ja. Emma, hvad sælger vi hos EDC? Hvad sælger vi hos EDC? Ja, huse, ja. Emma, hvad så, hvis man skal sælge hus hos Home? Hvad siger man så? Føj, ja. Og hvad hvis det er en nybolig? Ja, puh, hvad? Det er godt. Emma, kan du så fortælle, hvem er Danmarks bedste ejendomsmægler? Far. Ja, det er dygtigt. Hej, hej.